Velkommen i grotten. Det her det er rotten. I dag der laver vi Crazy Minecraft Areal og Omkreds Challenge. En challenge som I skal lave lige om lidt, som jeg starter med. Først laver vi mig lille. Så går vi ind i Minecraft. Ind i Minecraft skal vi lære lidt omkring areal og omkreds. Den grønne kommer til at være vores areal, og den røde kommer til at være vores omkreds. Vi starter helt simpelt. Helt easy. Putter en blok ned. Lige i midten af Minecraft her. Den har et areal på 1. Okay. Og sådan en omkreds på 1. Hvis jeg kommer lidt højere op, og du putter 4 blokke ned, så kan jeg tælle dem alle sammen. Hvad er arealet? Det er 4. 1, 2, 3, 4 blokke. Og man kan så også gange siderne. 2 på hver side. 2 gange 2. Det er også 4. Easy maths. Super lækkert. Super nemt. Omkreds, det er det omkring. Så hvis jeg sætter det røde blokke omkring her. Boom. Så kan jeg lige pludselig se, at den har et omkreds på. What? Ikke 4, men 8? Crazy. Det er challengen. Det I får som opgave lige nu, det er, at lige om lidt, så skriver Asmus dernede, eller derhenne, hvor han er henne, på tavlen nogle forskellige arealer. I skal bygge de arealer i Minecraft. Når jeg bygger arealerne i Minecraft, så skal I finde ud af, hvad omkredsen er. Lad os nu sige, for eksempel, at den kloge mand, som er lidt der, sammen med den her rotte, siger, at I skal bygge et areal på 9. 3 gange 3, det giver 9. Bygger vi lige super hurtigt. Der har vi et areal på 9. Så finder vi ud af bagefter, med de røde blokke, hvad omkredsen er af sådan en her. Og der kan I hurtigt finde ud af, at det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Den her rotte, han skal nu tilbage i hans hjem, og I skal i gang med jeres opgave.